Vi skal læse en af salmerne, salme 78, vers 2. Jeg vil åbne min mund med billedtale. Jeg vil fremføre gådetale fra fortiden. En af de ting, som i den grad kendetegnede Jesus, særligt når vi tænker på Jesus som forkynder, det var, at han talte i lignelser. Jesus siger faktisk selv, at der er en grund til, at han taler i lignelser. Det er fordi, at de, som ikke forstår det, netop skal blive ved med ikke at forstå det. Og så er der nogen, som Gud vil åbne lignelsen og ordet for, og de vil tage imod. Det, at han taler i billedtale, det, at han taler i gåder, i lignelser, det er noget, som bliver forudbestemt allerede i forvejen. Vi hører det her for eksempel fra salme 78, hvor vi får videre, så skal Messias være, når han kommer. Han vil tale Guds klare ord, men det er ikke alle, der vil tage imod det. Og noget af ordet vil stå som en gåde, som en mysterium for de mest religiøse måske. Og de vil tænke, hvordan skal vi nogensinde kunne opfylde det? Ikke desto mindre er det Guds klare ord, som Jesus kom med. Og hvad er det, vi husker af Jesu undervisning? Lignelsen om de fortabte sønner, lignelsen om sædemanden, lignelsen om hvedekornet, verdensdommen, brudepigerne osv. Det står så klart for os, og alligevel så er det vigtigt for os at afkode de her lignelser. Hvad stiller vi op i forhold til dem? Er det kun en god historie, eller hvad bliver der afsløret hos os? Og hvad viser de, at vi har brug for? Jesus er Guds profet, fordi han taler Guds sandhed om os og Guds sandhed om Gud.